hai mày tai bi li, à hai mày giáp ban. I dag er det den 10. december. Er I klar til at åbne lågen? Det bliver spændende, hvad der gemmer sig i dag. Ikke også, Billy? Det var fint. En skål kanel. Kan du finde kanelskålen, Billy? Der er den der vist, Billy. Ah, det var fint, Billy. Kan du så pænt putte kanelskålen ned i juleposen? Det var fint, Billy. Hov, bagved dig, Billy. Så I det, børn? Du ser da heller ingenting, Billy. Kan du nu alligevel vinke pænt farvel til de søde børn? Så ses vi igen i morgen. Hjælp Billy igen i morgen, så julemanden også kan få gaver til jul.